Vores PBL-projekt handler om visuel vidensdelingspraksiser, og det handler om, hvordan man i en projekt og en problembaseret læring kan arbejde i forskellige teams, og hvordan man så kan vise og visualisere, hvordan ens projekt kan komme til at se ud. Og det, som vi går meget op i, det er, at de studerende kan få et overblik over deres projekt fra den første dag. Så vi laver nogle øvelser, hvor de simpelthen skal visualisere hele deres projektfase. Det vil sige, at de skal starte, når projektet starter, og så visualisere, hvilke faser de skal igennem for at nå endemålet, når deres projekt er færdigt. Jeg synes, at det her med at visualisere vores viden og også visualisere selve vores projekt og processen af vores projekt, det gør, at de i gruppen, at vi får den samme forståelse, eller vi på en eller anden måde kan arbejde i den samme retning, selvom vi arbejder på mindre emner hver især. Men det, at vi deler det, det gør, at vi bliver strømlignet og kan arbejde i den samme retning. Så når du arbejder med komplekse problemer, så hjælper visuelle redskaber dig til at simplificere og fokusere de meninger, som du gerne vil have kommunikeret hen over bordet. Og når vi snakker om at kommunikere, så vil vi gerne kommunikere til forskellige aktører. Vi vil gerne kommunikere til vores vejledere, vi vil gerne kommunikere til vores samarbejdspartnere. Og jeg tror, at visuelle redskaber er meget stærkere til det her end en tre siders tekst. Vi deler viden med de andre studerende ved det, vi kalder milepæle, som er man kan kalde det måske et statusseminar i forhold til, hvor langt vi er i projektet. Her der holder vi præsentationer for de andre studerende og for at få feedback, og det er rigtig givende, og det gør, at man får nogle andre og flere øjne på projektet og på problemerne, som kan opstå i projektet. Det, som vi har bemærket i den måde, vi arbejder på, i hvert fald på bæredygtig design, det er, at de studerende netop får det her ejerskab til deres projekt. Det vil sige, at når vi kommer ned som vejledere og ser på hvad de laver i deres projekt, så kan vi faktisk se, at de, fordi de skal hænge det op og vise det frem, får det her ejerskab til deres projekt. Man kan sige, det er jo meget vigtigt, i hvert fald rent undervisningsmæssigt, at man er i stand til, når man gør PBL på den her måde, som vi gør her, at man har de faciliteter, der skal til for det. Så det betyder jo dels, at man skal have en arbejdsflade på bordet, så man kan sidde og rykke ting rundt og sidde og tegne. Det kræver tit en lidt større flade. Men så er det spændende, hvis man kan bruge væggene for eksempel. Så det her med, at man ligesom kan gemme det, man har arbejdet med, at få det op på væggene. Jeg arbejder også meget, når jeg arbejder med PBL, med det her med projektledelse. Og der har de studerende en tendens til, at de har de Excel-filer på deres computer, og det er sådan lidt gemt, og de husker det ikke, og de får den ikke frem, og så glemmer de hele det der projektledelse og sådan noget, fordi de dribler meget efter det faglige. Så det her med, at man pludselig har tingene op på sin væg, så ser man det jo hele tiden. Så hver eneste gang, man møder ind i sin gruppe og arbejder i sit projektrum, jamen, så ser man jo, at projektledelse er vigtigt, og man kan se, hvem der er i gang med hvad. Så det gør noget, at man ligesom bliver mødt med det. Altså, så det er ligesom sådan meget tilstedeværende, og ikke noget, der bare er gemt på sin computer. Noget af det første, vi gør, det er, at vi indretter rummene, det vil sige det læringsmiljø, hvor de skal modtage læringen. Og det vi aktuelt gør, det er, at vi flytter lidt rundt på bordene, så de faktisk kommer til at sidde og få undervisningen i Teams. Og så får de et stykke væg, hvor at de kan hænge noget af deres projektmateriale op på. Og det kræver jo også, at underviserne er med på det, og underviserne er med til at facilitere en proces, hvor de studerende får, kan man sige, mulighed for at kunne gøre det her. Og det projektet her går ud på at prøve at se, om det er muligt for nogle af de andre uddannelser at hente elementer fra vores erfaringer med den visuelle vidensdeling og gøre brug af det i deres undervisning og i deres projektarbejde. Og det har vi så i det her semester har vi så arbejdet konkret med tre andre uddannelser og med nogle undervisere for at prøve at få dem til at tage nogle elementer ind og få afprøvet og eksperimenteret med det i deres undervisning. Det sker to ting. For det første, de åbner sig til en masse spørgsmål og en masse relationer. Men med at lave de her forskellige visualiserings, de begynder også at udvikle nogle kriterier til at sige, okay, her er
et problem, eller her er noget, der ikke fungerer så godt, eller her er noget, som vi kan se, at påvirker de andre mere end noget andet. Så det hjælper med at identificere de der aspekter, de skal fokusere på. Og når de har så gjort det, så kan de begynde at konceptualisere og udvikle forskellige idéer til forskellige konceptalternativer. Bare det der, at man breder en palette ud, at både den måde, vi formidler, men også den måde, vi har dialog på. Fordi altså, i den virkelige verden, der er jo ikke ret mange af os, der sætter os ned og læser 4 siders rapporter om hvad som helst. Og det gør dem, vi egentlig gerne vil generere viden til, jo heller ikke. Så det med, at man får nogle andre, mere tilgængelige metoder at gøre det på, det synes jeg da helt klart er noget, der beriger en uddannelse. Jeg tænker, det er en god metode til at arbejde akademisk også. Det er en god metode til at de studerende kan videreudvikle på deres idéer i forhold til designs. Og en god metode også til at huske nogle af de ting, man arbejder med på en anden måde, end hvis man bare skriver ned eller taler om det. Så jeg tænker, at det har potentialer, ikke kun inden for design og arkitektfagene, men også inden for humaniora, inden for folk, der arbejder med læringsdesign og kommunikationsdesign. Så jeg synes, det skal sådan bredere ud som en mere anerkendt akademisk praksis at arbejde på. Jeg mener, vores studerende skal være rigtig gode til, det er at tage noget teori og nogle metoder og applicere dem på reelle problemer i verden. Og hvis man skal kunne det, så skal man også kunne dele sin viden med den verden. Altså vores strategi er viden for verden. Og hvis vi skal nå ud over grænserne af vores universitet, så har vi brug for at have en anden type sprog end det skrevne sprog. Og der er det visuelle rigtig vigtigt. Også for at kvalificere den viden, vi kommer ud med. Så det er at skabe andre platforme for at skabe møder og få den viden til at gå ud i verden. Så derfor vil jeg anbefale, at man arbejder med visuel vidensdeling og materialisering.